Tak skal I have, mange tak. Resten af bandet er tilbage på scenen. Og nu skal vi nemlig til noget meget spændende. I hvert fald for os. Vi skal spille for første gang nogensinde i vores liv, skal vi spille en dansk Michael Mønster rock-sang. Så ja, I griner, men det er faktisk rigtigt. Så jeg ved ikke, om I har videokameraer klar og lige sådan tryk på YouTube der. Så må jeg gerne slukke det nu, nemlig. Det er ikke noget, der skal udgives. Det er bare fordi, vi har lyst til at spille den her sang, og vi håber og tror, at I også synes, at det er meget spændende og sjovt og dejligt. Du er i samme skin. Stukket af en tår, drømmer om i morgen. Men hvad vil du vil have? Findes her i dag. Lykkelig nu. Er jeg det vi allerhelst vil være? Gør livet lettere at bære. Alle gode ting vi så gerne have. Og er der på et spejl, for skønne er det fejl. Stukket af en tår, lægges til en morgen. Øjnene slår dig ned. Hele følger med. Lykkelig nu. Er jeg det vi allerhelst vil være? Om jeg bare kunne gøre livet lettere at bære. Og så er det lige, man kan høre Jørgen Mylius sige, Danmark, 12 point. Det var det utroligt.